Hvorfor er det? Og du har shaving om morgenen. Altså, vi har lige fundet din skraber. Åh ja! Lidt større end den udgave, vi havde sidst. Ja. Var det ikke? Ja, der havde den anden. Ah, rats! Prøv at lægge armen op. Hvad? Det er aldrig sket før. Klarer du det? Ej. Ah, Jeg skal nok spise. Reverse. Hvis vi skal skåre en bolle, så har vi den her. Det dur fint. Der kommer små tænder i. Jeg kan ikke komme igen. Prøv at have en retning på, når du sigter efter nogen. Når du sigter efter noget, så have et eller andet. Prøv at sigte efter en trætop eller sådan noget lignende med hele armen og kroppen. Så det hele sigtet den vej. For hvis man bare siger... Jeg ramte noget. Hvis jeg siger chasken her, så slapper jeg af, så kommer jeg også til at blive færdig. Så til filmen The Scoop, Danish Adventure Weekend in the Summit 2. 2009. Skal vi ikke bare tage et glas alle sammen? Sådan. Så tag et glas, så får I et lille stykke rygsøjleblod. Og Reggie, show a little backbone, will you? Det ser meget lyst ud. Gør det her. Jeg har ikke øvet mig i 2 år, så... Jeg hylder alt sammen. Et hak, og så kontrollerer stoppen ved, at jeg pludselig at jeg samler fingrene eller strammer om. Her. Det er en god ting, fordi hvis jeg skal forestille dig, at jeg vil hakke mod din skulder, og du så glemmer at parere, så skal det ikke være sådan, at ligesom, det var din egen fejl, du glemte at parere, så nu hakker jeg bare på dig. Ideen er, at jeg skal kunne stoppe den der, hvor vi aftaler, at den skal ramme, og din parade er bare en formalitet. Fordi den, hvis den er der, så siger det lige pling. Hvis den ikke er der, så kommer du ikke til skade. Og det er det samme, når man skal hakke ovenfra, hvis du skal forestille dig, at jeg vil hakke dig oven i hovedet, så er det lidt ligesom en fiskestang, jeg sender den ud den vej der. Det vil stadig for publikum kunne se ud som om, at jeg slår nedad, og det vil stadig se ud som om, jeg hakker indad. Men i virkeligheden, hvis jeg tabte kåren, så vil den falde den her vej. Ude. Hvis jeg bliver hugget oven i hovedet nu, så er der lang vej, hvis jeg skulle tage den her vej op, plus den kan komme på ydersiden ved et uheld. Så det vil sige, så vil det være nemmere at have spidsen trukket den vej. Det vil være nemmere, end at skulle så spidsen hele vejen op til en vej. Man kan begge dele, det kommer an på, hvad der lige er smartest, om man vælger 5 eller 5 af. Så lad os bare prøve igen. Jeg hugger 1. 1. 2. Så kan du komme med 3. 4. 3. 4. Og bliv der. Jeg kaster dig væk. Og så prøver jeg 5. Du kaster mig væk. Og så var det faktisk lidt den forkerte side, jeg blev kastet til. Og på den måde kan man så holde den kørende. Ej, det fik jeg ikke med. Jeg skal halvlange med. Action! Det var altså okay. Yeah.
Er I klar? Ja. Sæt i gang! Godt, hvad sådan er hot! Hej! Tilbage. Husk, de ligger ikke så langt nede, så en tisens smider ned. Der er en, der går. Jeg synes, det var meget godt, at jeg sagde, at jeg skulle skubbe mig ned på det sted, og så begyndte jeg at ramme der. Jamen, jeg græd ikke. Jeg tog bare hånden, og så fandt jeg istrøn. Godt gået. Jeg laver kofte. Det er en sauer i. Jamen, man skal da heller ikke gøre det spændende. Åh nej, det er nu, det kommer til at tage rigtig lang tid, fordi... Nu er det bare rigtig lang tid. Vi kan ikke finde den, ja. Du har gemt den. Den er blevet væk. Du har den i lommen. Og så fandt jeg stedet. Yes, det var du flink, Ivo? Der er slet ikke tre. Der er faktisk to. Så er det, som vi skal være. Jeg går lige under dig. Men du vil herover til blandt. Jeg tror også, I skal derover af, Claus. Nej, det er at hjælpe Claus. Nej, jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvor de andre har fundet hende. Der er en tysker og en Larry Cross, der har fundet alle de der. Ja, jeg tror også, det er det eneste sted efterhånden, vi mangler. Jamen, han får jo selvfølgelig aldrig. Jeg er helt glad for det. Jeg vil gerne have det. Det her har stoppet latrinen på et tidspunkt. Så har vi faktisk fået. Ja, vi har fået en god pris, vil jeg sige. Så synes jeg, at diamant, den tror jeg er god. Men ryster. Steine. Jamen, det er fint. I kan bare gå. Jeg skal nok tage det. I kan godt holde pause, så skal jeg nok lide lidt for jer. Den er over den anden side, der hvor vi står. Om par minutter tror jeg faktisk, ikke gælder noget. Ja, jeg kan bare have holdt i flere. Tænk, hvor meget glæder jeg arbejder for en flok. Hvor store er de? Hvor store er de? Cirka så store. Så store. Så store. Se. Ja. Vi undergraver det her. Sådan en lille pisk. Men det kunne være, du kunne smide den her over i stedet for. Nå, det mener du, hva'? Jeg har været indiholiker siden 82. Du skal huske at sige hej, jeg hedder Claus, jeg har været så lige whoop, hva? Whoop. Giv mig plads for tilskuerrækken. Det er meget tæt på, ikke? Det er lidt dumt med den der sådan ekstra ting. Så bliver det så svinge helt vildt, så bliver jeg bare svinge. Det er jo en god, man kan sætte fart på folk. Men vi kan på styr også. Ja. Ja. Er det Kit, der har været oppe? Nej, det var faktisk Toto, men jeg kan... Så hiv til. Med vilje er sådan lidt ikke for tæt på nu, ikke? Nå, det er jeg lige for. Er jeg for langt fra nu? Nej, du er lige ude for.